Hej, mit navn er Kasper Folle, og jeg er speciallæge og forsker og en af medstifterne af SANA. Jeg skal snakke lidt om smertebehandling, som faktisk var det første, vi fandt ud af, at SANA havde effekt på. Det var sådan, at helt tilbage i midten af 10'erne må det være, der lavede vi eksperimentelle forsøg ude på Aarhus Universitetshospital, hvor vi undersøgte, hvordan man kunne bruge stimulation med lav ilt i korte doser til at accelerere heling efter et kirurgisk indgreb. Som sådan en lille sidegevinst ved det studie, når man undersøger rigtig mange ting, det var, at vi kunne se, at det påvirkede inflammation. Inflammation er selvfølgelig involveret i heling, men det er også det, der typisk giver smerter. Så skete der det lidt tilfældigt, at jeg fik en knæskade, og jeg vidste egentlig godt, hvad det var, og det var, inflammation var betydeligt involveret i det. Og min hustru var ved at være træt af at høre på mig snakke om inflammation, siger, hvorfor prøver du det ikke bare? Og jeg prøvede det, og det gik virkelig hurtigt med, at jeg fik det meget, meget, meget bedre. Og tænkte, det er nok indbildning. Lad mig finde nogle andre, som ikke selv har fundet på det, og så se, om det har samme effekt på dem. Så jeg gik og spurgte venner og bekendte, som jeg vidste havde ondt i ryggen, eller en inflammeret akillessene, osv., og havde prøvet alt muligt. Så lad os se, om det virker. Og succesen fortsat faktisk. Og hvorfor gjorde den det? Jamen altså, teorien bag er, hvis du udsætter cellerne for noget, som de egentlig ikke så godt kan lide. Nemlig, man tager lidt af deres ilt, som de jo godt kan lide. Så siger de, wow, det er et potentielt problem det her. Lad os lige få skudt en masse ting ud i blodet, som kan være med til at rydde op og optimere en masse ting. Og sætte nogle processer i gang de steder, hvor det måske ikke fungerede ordentligt, så vi lige er forberedt, skulle der ske noget igen. Det betyder, at sådan en helingsproces, lad os tage akillessenen som et eksempel, det er ikke sådan, at kroppen er indrettet som sådan et solidarisk system, hvor at heling det er et helkropsproblem. Nej, akillessenen er akillessenens problem. Problemet er, at der ligger nogle meget sløve celler, som ikke er vant til at skulle kunne accelerere helingen. Men hvis vi giver lav ilt, så lige pludselig så bliver det til et helkropsproblem, og blodet bliver loadet med alle mulige gode ting og sager, som også kommer forbi akillessenen og kan være med til at hjælpe dernede. Og det er formentlig hovedårsagen til, at det virker, som det gør. Det betyder så også, at vi har patienter, som egentlig måske primært kommer med en knæsmerteproblematik, og så siger, jamen, det er sjovt, min ryg, og det har jeg lige glemt at fortælle, den er faktisk også blevet bedre. Fordi vi kan ikke lave det, så det kun påvirker din akillessene eller dit knæ. Det påvirker kroppen som helhed.